Hvad er good vibes for dig? Glæde. Indblik. Livsnydelse. Lots of energy. Livsglæde. Selvværd. Tillid. Udstråling. Energi. Udsendelse af sjælen. Kærlighed. God musik. Glæde. Forår. Kærlighed. Anerkendelse. Frihed. Glæde. Energi. Ny energi. Dette var det dejlige Good Vibes kurs bud på, hvad Good Vibes er. Good Vibes, honeys! Woo! Vi ses i morgen.